I dag, der skal vi spise et afrikansk ret. Det er den her, der gør alle afrikanere, de bliver store og stærke. Det er nemlig, som I kan se her, fufu. Fufu. Majsmel. Lidt kød. Så er der kød her også. Bønner. Chili. Og altid banan. Skal vi lige prøve at tage en bid. Fufu. Det smager sindssygt. Jamen, nu skal vi give en vurdering af, hvordan det her det smager. Om det virkelig er så godt, som folk de går rundt og siger, det er. I kan lige prøve at se her. Det er næsten færdigt. Min vurdering af det er, jeg vil give den sovsen, der var god. Det var meget krydret, saltet, så jeg vil give alt i alt 7 ud af 10. Prøv at komme og smage i Kenya. I Nigeria og de andre vestafrikanske lande, der hedder det, eller midtafrikanske lande, der hedder det fufu. Men her i Kenya, der hedder det ugali. Ugali nasakoma. Så får I det, vi har spist i dag. Så 7 ud af 10.